Kirkeligt arbejde er meget andet end mursten. Det er også mennesker. Diakoni betyder tjeneste. Tjeneste kan være det forkromede arbejde, men det kan også bygge på en frivillig indsats. I dette program viser vi eksempler på diakoni rundt i Viborg Stift. Igennem over 10 år der har vi haft aflastningstjeneste her i Viborg. Og aflastningstjeneste lyder måske som noget, der kan være hvad som helst. Det er det ikke. Det er et tilbud til folk, der passer alvorligt syge eller døende pårørende i hjemmet. Og det vi så egentlig tilbyder, det er aflastning af den, der passer den syge derhjemme. Og der tilbyder vi så, at vi kommer 1 gang om ugen i 3 timer. Og umiddelbart tænker man, jamen kære venner, hvad betyder 3 timer? Men det betyder ofte rigtig meget for den raske, fordi så ved de, at enten kan jeg gå ud i haven, og jeg kan få lov at blive der, og jeg behøver ikke at høre efter, om døren går, og om min mand nu forsvinder, mens jeg er der. Eller jeg kan gå til frisør, eller jeg kan tage ind og handle. Nogle følger et gymnastikkursus, som de gerne vil blive ved med at følge. Og så kan vi sige, at det er helt i orden, hvis du skal afsted onsdag formiddag, så kommer der en frivillig onsdag formiddag, og er ved din mand, som er syg, hvis det er manden, der er syg. Og der har vi så været rigtig heldige, synes jeg, i vores gruppe, at vi har fået en del mænd til at være frivillige. Og det er noget, jeg kan høre rundt omkring, at det er der stor mangel på. Og ofte, hvis det er en mand, der er dement, så er det meget nemmere at komme som mand og være der, end at der kommer mig eller en anden kvinde, ikke også, og siger, nu skal jeg nok være her, imens din kone, hun tager ind i byen. Altså hvis der kommer en mand, så får de en anden snak med hinanden. Så det har haft kolossalt stor værdi, og der har vi haft nogle rigtig gode forløb. Det er Viborg Menighedspleje, der står bag det, og det er 2 pensionerede sygeplejersker, som leder det i det daglige. Det her er et lidt specielt tilbud på den måde, at selvfølgelig er der folk, der melder sig frivilligt til det, men man bliver jo lidt mere håndplukket til det her, end til så meget andet. Fordi hvis vi skal som kirke kunne stå inden for det her tilbud, så bliver vi også nødt til at have nogle folk, der har en robusthed og nogle erfaringer, der gør, at vi trygt kan sende dem ud i et hjem hos en dement eller en alvorlig syg person, sådan at alle parter kan være trygge ved det. Og vi tager så en snak med den, der melder sig til at være frivillig. Men den bedste måde har vi fundet ud af at få frivillige på, det er, når vi står med en opgave. Og hvis der så er en, vi kender og siger, jeg tror, du vil være rigtig god til det der, kan jeg ikke få dig til at være med i det her arbejde. Det virker bedre, end at sætte en annonce i avisen, at vi mangler frivillige. Det behøver ikke nødvendigvis, at man har en faglig baggrund. Vi har haft nogle stykker, som har været lærere, for eksempel tidligere, og vi har haft flere forskellige folk, som ikke har en sygeplejefaglig baggrund, men som er vant til at omgås mennesker. Man kan da godt sige, hvorfor skal kirken gøre sådan noget, men mange af vores aktiviteter udspringer jo af, at vi ser et behov, som ikke er dækket af andre, hverken andre frivillige organisationer eller for den sags skyld det offentlige. Og så kan man selvfølgelig godt vælge at sætte sig på sine hænder og sige, at det er ikke vores ansvar. Men sagen er den, at diakoni, som vi kalder det i kirken, altså socialt arbejde, tjeneste, det er en klassisk del af kristendommen. Det er helt tilbage til, at Jesus lærte os, at vi skal tjene vores medmennesker, og det har altid været en del af kirkens selvforståelse, at vi hjælper hinanden, hvor der er behov for det. Den aflastningstjeneste, som vi har her under menighedsplejen, skiller sig ud fra de almindelige, som vi kalder det, besøgstjenester, som Røde Kors og Ældresagen og andre kører, ved at vi kan tage nogle, som er lidt dårligere, fordi vores frivillige er valgt ud på, at de har enten en faglig baggrund eller stor menneskekundskab. Så vi har oplevet flere gange, at de har ringet fra nogle af de andre organisationer og sagt, at vi er blevet bedt om at tage ud i et hjem, men vi synes vedkommende er for dårlige til, at vi har en frivillig, der kan klare den opgave. Og der kan vi så nogle gange sige, at vi skal nok prøve at se, om vi kan finde en.
Og vi prøver også, ligesom, jamen, hvis der viser sig nogle huller, altså vi har for eksempel taget et par yngre psykisk syge ind, som føler sig meget ensomme, men som også igen er for dårlige til at holde fast i en almindelig besøgsven. Og der har vi så nogle frivillige, som har været ansat i psykiatrien, og som siger, jamen jeg vil godt prøve at være støtteperson hos den. Og det er det, jeg synes er rigtig spændende, og kan få lov til at sige, jamen vi tager de opgaver, der er der, så vidt muligt vi kan gøre det. For mig som præst betyder det meget, når jeg er ude i et hjem, hvor jeg kan se en situation kan være ved at enten gå helt i hårdknude, eller jeg kan se, at den raske faktisk kan være ved at knække under og have lovet at passe den syge. Og kunne sige, ved I hvad, fra kirken har vi et tilbud til jer. Det er nogen, vi kender, det er nogen, vi står indenfor, som kan komme og være her nogle timer, sådan at I kan få lidt mere ro på jeres hverdag. Og selvfølgelig er det vigtigt, at det er noget, begge parter, både den syge og den raske, er indforstået med. Men når man kommer hjem i forvejen og kender dem begge to, kan det måske være lidt nemmere at formidle. Fordi det er jo nogle gange sådan, at den syge måske ikke lægger mærke til, hvor meget det egentlig tager på den raske, det her forløb. Det sidste nye, det så har udviklet sig til, det er så, at vi for cirka 2 år siden startede op med en vågetjeneste. Og det gjorde vi på baggrund af, at vi snakkede med flere, som det var specielt inden for ældrecentrene, hvor de pårørende, de troede jo, jamen min mor, hun er jo over på plejecenteret, så er der jo nogen ved hende. Og det fandt de jo så ud af, at det behøvede der ikke nødvendigvis at være, fordi at man har ikke ressourcer til at sidde fast hos en døende. Og der har vi så i samarbejde med noget af kommunens personale lavet et koncept, sådan at vi har en gruppe frivillige, man kan ringe til, og så kan vi sidde hos en døende. Og det er de sidste døgn, og det kan man selvfølgelig ikke lige sige, hvornår de sidste døgn er. Men ofte så er det noget med, at vi går ind og aflaster nogle pårørende. Der er også nogen, der slet ikke har pårørende, og hvor personalet ringer og siger, at vi har altså en, der er urolig, og vi har det rigtig dårligt med, at han ligger alene. Og så kan vi så sende en frivillig ud, og de sidder så 3-4 timer ad gangen og afløser så hinanden. Og nogen har også pårørende, som er hos dem så meget, som de formår, men så trænger de til at få sovet den nat. Og så siger vi, jamen, vi skal nok sidde her den nat, og vi skal nok ringe efter jer, hvis der er nogle ændringer. Tilbuddet er for alle, der ligger brochurer rundt omkring ved læger og på rådhus, sådan nogle steder, og hjemmeplejen ved også, at de har mulighed for at anbefale det. Det hele det begyndte egentlig med, at Holstebro Kirkes menighedspleje indkaldte til et møde, inviterede Jes Stige, som er ansat i kræftbekæmpelse i Aalborg, inviterede ham ned og fortælle omkring det at have sorggruppe, for det han arbejdede med i mange år, og viste en masse om det. Og så blev det opfordret til det bagefter, at man ligesom mødtes bagefter dem, der var interesseret i at lave nogle sorggrupper, fordi det selvfølgelig var med henblik på at starte nogle sorggrupper op i Holstebro. Så vi var nogle stykker, der mødtes bagefter, og dermed stiftede en styregruppe, og startede sorggrupperne op på den måde. Og så fandt vi ud af, hvem der gerne ville være gruppeleder og arbejde med grupperne, og hvem der gerne vil være i styregruppen, og være med til at søge nogle penge løbende til, at sorggrupperne kunne køre. Og også at være med til at ansætte dem, som skulle være gruppeleder i grupperne. Efterhånden så blev vi enige om, fandt ud af, at der mest var behov for 2 grupper. Og det er så, at vi har grupper nu, som er fra de 8 til 12-årige og fra de 13 til 17-årige. Og nogle gange strækker vi den også til 18-19 år. Det vi tilbyder, det er, som vi kalder det, samværs- og samtalsgrupper. At formålet det er, at man mødes med andre unge, som er i samme situation, som også har mistet en nærtstående familiemedlem. Og meningen er så, at de kan spejle sig hinanden
og hjælpe hinanden med at sætte ord på det, som der er svært. Og meget af det, som har stor betydning, det er at møde andre, som også har mistet, fordi at de før gik og troede, at de var de eneste, som havde mistet. Og sådan er det naturligt, at sådan tror man bare. Så det at komme ind og mødes med andre, som også har mistet, det har stor betydning for dem fremover. Og så sker der også noget forunderligt, at den måde, de har mistet på, synes de i starten er det værste, de har oplevet. Men det, at de så møder andre, som også har deres historie, så er det ligesom om, at det er mere synd for de andre. Og så på den måde, så hjælper det dem videre på en fin måde til at takle deres egen sorg. Så det, de selv siger også, det er tit det der med, at det er vigtigt at mødes med andre. Og der opstår ofte og tit et tæt fællesskab mellem dem. Og det er allerede fra første gang, de møder hinanden. At de hygger sig sammen og snakker om alt muligt, som har med fodbold og alt muligt andet at gøre. Og så samtidig så tager vi selvfølgelig fat på at snakke omkring de emner, som er omkring det at miste. Og det kan være begravelsen og selve sygdomsforløbet, og den dag ulykken sker, fordi mange af dem har mistet ved trafikuheld eller blodprop eller forskellige ting. Og vi snakker om farvelet og tiden efter, og hvor de tror, de døde er henne, når de ikke er her mere på jorden. Og så gør vi også meget ud af at snakke omkring, præsentere afdøde, fortælle om, hvem han var eller hun var. Og vi laver forskellige kreative ting omkring, og måske klippe og klister i nogle reklamer og blade omkring, og finde nogle ting, der minder om den, de har mistet, eller lave noget, vi kalder romantisering, hvor man ligesom laver et billede af, et billede på, hvordan vedkommende var. Og det gør vi selvfølgelig der i gruppen, når vi mødes hver 14. dag, hvor vi starter med at lige at få noget kaffe, og bagefter går vi over og sætter os i en rundkreds, hvor vi lige tænder et lys for den, vi har mistet hver især, og vi plejer også lige at sidde lige 5 minutter og lukke øjnene og lytte til noget musik, for ligesom at lige at falde lidt ned og indstille sig på, at nu er det her, jeg skal være. Og så har vi tit med den ældste gruppe, der har vi sådan sin sidste runde, hvor vi snakker om, hvad de har oplevet siden sidst, med fokus på selvfølgelig den, de har mistet. Men det kan også være noget omkring, hvis de har vundet i fodbold eller et eller andet, de har lyst til at fortælle. Og så plejer vi tit at dele dem i 2 grupper, hvor jeg går med i den ene hold, og så har jeg altid en frivillig med, som går med de andre. Og så der går vi så ud og snakker om nogle af de emner der med begravelse og forskellige ting. Fordi vi oplever, det er nemmere for dem at snakke, når de er i mindre grupper. Og nogle gange så er vi i en stor gruppe. Og det er for eksempel, når de skal præsentere den, de har mistet. Så har de billede med og viser billedet af den, de har mistet, og fortæller sådan lidt på skift om det. Vi gør meget ud af at sige goddag, opstarte og afslutning i gruppen, og det gør vi med, at vi altid indkalder dem til en forsamtale, hvor en af dem, der også er ansat i projektet, en sundhedsplejerske, ringer, eller det er hende, man ringer til kontakter. Hun er kontaktpersonen. Så hun har kontakten til forældrene, og så arrangerer hun et formøde, hvor vi mødes og snakker, og jeg fortæller om, hvad vi laver i grupperne, og de fortæller deres historie. Og så ud fra det kan de så vurdere, om de har lyst til at være med i grupperne. Og så gør vi også meget ud af at slutte i grupperne. Og det er, at vi igen inviterer forældrene sammen med den unge til et afsluttende møde, hvor jeg er med, og hvor kontaktpersonen er med. Og de laver også farvelbrev til gruppen, at den sidste gang de er der siger vi farvel. Så det gør vi meget ud af. Og specielt farvel selvfølgelig, fordi at vi tror på, at det er vigtigt at sige farvel. For at komme godt videre til noget andet. Og selvfølgelig også i relation til at sige farvel til den, de har mistet. Som de også laver et farvelbrev til, inden de stopper. At vi hjælper dem til. Vi gør også meget ud af, specielt altså forsamtale, og fortælle om, at det ikke er specielt med kirkelig baggrund, vi laver det her, selvom vi nu mødes i sognehuset nogle gange til de forsamtaler. Men at når vi for eksempel snakker om emnet omkring, hvor vi tror, de døde er henne, når de ikke er her mere, at så har alles meninger er rigtige, altså om man tror på det ene eller det andet. Altså, der er ikke noget, der er mere rigtigt end noget andet.
Og vi som ansvarlige er også neutrale i det, altså at vi ikke kommer med vores vurdering af det eller mening af det, men at der er plads til at tænke hver sit. Det startede i sin tid, og det vil være 10 år tilbage. Det startede fordi, at der var en medarbejder, der fik en lys i dag, og det var på grund af, at der var nogle... der var en borger, der havde brug for et andet tilbud, end det man kunne tilbyde på daværende tidspunkt, og så... det var på grund af pladsmangel hjemme på værkstedet i Løgstør, og så... så var der nogle lokaler herude. Der var en købmand, der ikke kunne drive butikken længere, og så synes den tidligere medarbejder, det var alle tiders idé at prøve, om det kunne starte op, om vi kunne drive sådan en butik, der er her. Så var den sidste så op. Der var vi færdige til at opgive det hele og nedleve. Men så meldte det beskyttede værksted, om vi ville arbejde sammen med dem. Og det ville vi da gerne prøve. Og det blev startet sådan 20 her vilde mand. I Gundersted til daglig, der er der 19 medarbejdere beskæftiget. Og af de 19, oven i de 19, der er der 3 faste personaler, og så på nuværende tidspunkt, der har vi en i arbejdsprøvning, vi har faktisk 2 i arbejdsprøvning, og så med henblik på at få en ansat i et flexjob. Altså udover at vi har en købmandsbutik her i Gundersted, vi driver, jamen, så er der jo faktisk 3 hold tilknyttet herude. Der er købmandsbutikken, så er der et udehold, som beskæftiger sig med at kløve træ ud til kunder, de sælger i vinterhalvåret. Om sommeren, der beskæftiger de sig med at ordne haver for folk, altså de har nogle institutionshaver, og de har også nogle kunder her i byen, hvor det er, at de tager ud og klipper græs for dem, eller slår græs og klipper hæk, eller hvad det nu er af forfaldende arbejde. Så de kan godt rykke en uge ud her fra matrikelnummeret, kan man sige, og så tage ud, og de kan også fælde træer, hvis der er nogen, der har nogle træer, de gerne vil have fældet eller et eller andet, så de er faktisk gode til mange ting, det udehold. Og på udeholdet, som det er lige nu, der er der faktisk 12 brugere, eller medarbejdere, og ja, de holder også vores egen have herude bagved, og gårdspladser eller udearealet foran butikken. Udover det, så er der også en køkkengruppe. Der er 4 medarbejdere, og man kan ikke sige helt 4, fordi vi flexer lidt. Vi hjælper hinanden herude. Altså vi en stor familie, der skal have tingene til at fungere, så vi skal have butikken til at fungere, vi skal have noget mad til frokost, og vi skal ud med nogle varer til nogle af de institutioner, vi har, vi leverer til, så vi er rigtig, rigtig gode til at hjælpe hinanden, så jeg vil hellere sige, at indenfor, der er vi 6-7, der hjælper hinanden med at få tingene til at gå op i en højere enhed. Lokalsamfundet herude, de bakker op og støtter os alt det, de kan. Altså. De fleste, de lever jo det handel der. Der må godt være flere, men de fleste, de lever det handel der. Og de er jo en kæmpe... Der var jo nogen, der kunne bo herude, hvis ikke vi havde dem. De er dem, der selv kendte varen. Så leverer de jo. De har været med fra dag 1 af, og de var med på ideen lige fra starten af. Og man kan sige, der er faktisk 3 samarbejdspartnere i det her. Vi er ikke længere et projekt, vi er simpelthen et tilbud fra Løgstør-tilbuden, altså en satellit, som skal bibeholdes. Og der er 3 samarbejdspartnere, det er Brugsen over i Stor Ejstrup, der sætter varelager til rådighed og egentlig har en masse... det er dem, der pakker varerne til os og får det hjem og sådan noget. Og så er der borgerforeningen herude, eller det er så ikke borgerforeningen, men købmandsselskabet. Det er dem, der har butikken eller lokalerne. Og så er der så også, så det er faktisk et samarbejde mellem 3 parter, der kører det her. Og udover købmandsforeningen der, jamen så byens borgere, de er jo også rigtig flinke og rare til at støtte op om os stadigvæk. Fra menighedsrådets side, der vi har ikke gjort noget særligt.
det er en selvfølge, at der skal vi handle. Men det er bedre kun, vi skal have. Altså i forhold til vores medarbejdere her i butikken, altså det har jo givet dem et kæmpe løft at komme herud, kan man sige, fordi der er bare nogle større udfordringer i at følge varerne faktisk fra start til slut, kan man sige. Altså vi får varerne ind, eller jeg går og bestiller varerne, og når de så er blevet bestilt, jamen så er der jo nogle af vores medarbejdere, der er over at hente dem over i Brugsen, og så får vi det hjem i butikken, sat på hylder, vi får det prismærket, vi får det tjekket af med hyldeforkanter. Og når så kunderne kommer og køber dem, jamen, så giver det jo noget respons ved, at man kan se, at det her det er der noget, der er flow i, eller der er hele tiden god snak, og de er kendt med de lokale herude, de ved, hvad mange af kunderne kommer og skal hente, så de er jo også opmærksomme på, at vi har de ting hjemme, de gerne vil have. Normalvis har vi taget på ture, hvor der har været egenbetaling på, men i år der har vi lavet et overskud her i butikken og også ude i brændeproduktionen. Så derfor har vi fået lov til at tage på en tur, hvor der slet ikke skal være egenbetaling på. Vi tager ned til en spejderhytte nede i Bylderup-Bov, nede i Sønderjylland, og så skal vi hygge os der. Det er guleroden oven i hverdagens arbejde, kan man sige, fordi det er jo egentlig også en gulerod, at alle de hygger sig og har det godt, kan man sige. Det er en væsentlig del i vores arbejde herude, det er, at vi har det godt med det, vi gør. Vi er glade og tilpas, vi kan lide det, vi laver. Møltrup Optagelseshjem, som er et kristent hjem for mænd, som er kommet på livets skyggeside, og som har brug for at være i specielle rammer for længere eller kortere tid. Der er en gård, og på gården er der forskellige produktioner, forskellige muligheder for at være sammen med andre mennesker, altså samvær. Og så er der nogle ansatte, som har til opgave at hjælpe de beboere, som kommer med de ting, der nu er. Noget af det, jeg fandt ud af på en rejse sidste efterår, det var, at en vældig kvalitet i arbejdet, det er frivillige. En frivillig indsats til det, vi kalder kan-opgaverne, det giver en helt anden kvalitet, end hvis det kun er professionelle, der hjælper mennesker. Altså folk, som får penge for det, kan noget, og folk, som drives af en vision, af en vilje, af en hobby, kan noget andet. Jeg håber så, at vi også kan det, selvom vi er ansatte, vi også kan det der andet. Generelt kan man sige, at folk, som er ansat på løn, kan lave tjenesteydelser, og frivillige kan typisk tjene andre mennesker, tjene en sag, tjene et formål. Og derfor er den frivillige så vigtig i sådan et arbejde, som det vi har her på Møltrup. Det sidste initiativ, vi har taget omkring frivillige, er vores julemarked, hvor vi kigger os omkring og sagde, hvem kunne vi forestille os af ressourcepersoner i området, som vil hjælpe os at lave en eller anden aktivitet. Det var så et julemarked. Et julemarked, hvor vi solgte forskellige ting. Samarbejdende med Lions Lyngtotter, som de hedder, kvindelige afdeling af Lions i Vildbjerg, som påtog sig opgaven og stod for det sammen med vores viceforstander. Og vi oplevede det som en vældig succes på den måde, at der kom rigtig mange gæster, faktisk 1000 mennesker, og der var også en udmærket indtægt på det. Så alt i alt en succes. Udover det er der jo det, at vi får skabt en berøringsflade med de mænd, som bor på Møltrup, og folk ude fra samfundet. Og det er måske det allervigtigste udkomme af sådan en dag, at folk, som ellers ikke mødes, ser hinanden, taler sammen, går sammen, arbejder sammen. Det er vældig, vældig givende. Så det er bestemt noget, vi vil arbejde videre med. Man skal være klar over med hensyn til en frivillig indsats, at det kræver et professionelt forarbejde. Hvis en frivillig indsats skal lykkes, så skal man ville det, og man skal planlægge det, og man skal investere det i det, som er nødvendigt. Fordi, som sagt, så de frivillige kan noget, de kan tjene,
men ikke nødvendigvis lave den professionelle tjenesteydelse. Så hvis der skal også ligge nogle professionelle tjenesteydelser i sådan et arrangement af den ene eller anden art, ja, så kræver det den professionelle indsats. Og den store styring, det er at få den frivillige og den professionelle til at arbejde sammen, så der samarbejdes og ikke modarbejdes. Men i hvert fald vores erfaringer her fra vores julemarked, det var, at det er en rigtig god idé, og også det at trække på organisationer, som godt vil lave enkelte arrangementer. Og vi vil bevidst gå efter og inddrage frivillige, fordi en ting er at få en donation, men nu er vores princip, vi siger, at vi vil ikke kun have jeres penge, vi vil også have jeres sjæl. Og dermed med sjælen, der mener vi jeres engagement i forhold til det arbejde, vi udfører. Altså i vores tilfælde være noget for hjemløse og ulykkeligt stillede mænd. Der er det ikke kun penge, vi har brug for. Der er det også meget menneskelig kontakt og engagement, indleven, og det er netop det, den frivillige felt. Men altså, man synes, at det var en fiskerihavn, det var en masse mennesker, det her manglede en sted, en fristed, de kunne komme, som vi kalder en alkoholfristed. Vi har åbent hver dag fra mandag til fredag fra klokken 15 til klokken 10, og så er vi åbent lørdag og søndag fra klokken 14 til klokken 18. Og det har vi alle årets 12 måneder, undtagen vi har lukket 14 dage i juli. Nogle aftener kommer det mange, og andre aftener kommer det få. I en almindelig uge, i året igennem, der har vi mandag aften, vi har plagespil. Det er vældig populært, der kommer mellem 20 og 30, og så har vi hver onsdag aften, der spiser vi varm mad, og der kommer det omkring 10-12-13 stykker. Så har vi forskellige arrangementer i løbet af året. Der har vi Mortens Aften, som er rigtig populær, der kommer rigtig mange til en rigtig hyggelig aften. Så har vi decembervognen, som er utrolig mange aktiviteter. Vi har hver søndag hver søndag har vi lokal underholdning af nogle ting, hvor vi serverer æbleskiver og den slags ting. Og så slutter vi af med bravur. Det gør vi nytårsaften, hvor vi er åbent fra kl. 6 med spisning, og så er det kaffe og hygge om aftenen, så slutter vi af med fyrværkeri. Så er året gået. Økonomi er jo, som alle andre steder, en kanalpunkt. Vi får 65.200 fra kommunen af. Derudover der har vi de sidste par år været med på fiskedag og holdt julestue i december, hvor vi så samlede de sidste penge ind. Så vi har et rimelig fornuftig økonomi, men også det som jeg har sagt, de gange vi har flyttet, og de gange vi har købt nogle nye ting, der har vi mødt utrolig stor velvillighed ved de lokale handlende, hvor vi har fået mange der givet os penge, sponsorkroner, som man kalder dem, pengegaver og den slags ting. Så det har vi været utroligt privilegeret. Vi har jo nuværende tidspunkt, der er vi 25 medarbejdere, men vi har jo ønsker om at være 30, men det er svært. Og der er rigtig mange, en del medarbejdere, nu så det der med rigtig mange, men der er en del medarbejdere, som er med fra start af, og så er det nogen kommer med over vejen. I medarbejderstabet er det utroligt socialt, eller utroligt, hvad skal man sige, sammenhold. Og det er også med, det er også med til at bræse ud til de gæster, vi har, der kommer. Og så er det den måde, at man kan se, at der er et godt sammenhold i hver stat, også både blandt medarbejdere og blandt gæsterne. Der er mange, der siger til mig, hvorfor du har de arbejde, du har mange timer, hvorfor bruger du mange timer i hver stat? Så jeg får også noget med herfra. Jeg håber, at vi gik en del, men jeg får også rigtig meget med herfra. Så er det sjove ved at komme i hver stat. Hvis man bruger historien tilbage, så siger man samtidig, hvordan var det i Thyborøn førhen? I Thyborøn førhen, der gik vi rundt og besøgte hinanden og drak en kop kaffe og spillede noget kort eller spillede et andet spil. Det gør vi i hver stat. Der er et utroligt hyggelig atmosfære, og det gik jeg utrolig meget med.